filmer du, da? Ja, jeg skal ikke filme lige pludselig. Du skulle jo sige det. Du sagde, at det skulle komme som en overraskelse. Ja, kom on. Hallo. For helvede, man. Come on. Så er vi bare ankommet her til... Ja, hvor er vi henne? Vi er ankommet her til Mallorca, og det er bare mega fedt. Vi har bare et fedt liv. Prøv lige at vise dem den der. Jeg er lige større, og der lugter af lort herinde, og jeg skal også skide. Så. Hej. Det er her, vi bor, og det er her, vi sover. Og det er her, vi skider, og det er her, vi går i bad, og det er her, vi børster tænder. Vi skal lige vise rummet, det er lige hurtigt, bare lige slå rundt der. Det er så her, jeg sover. Det kører nu. Okay, det der sker, det er, at vi er taget ud i en skov, hvor vi skal ud og se på dyr. Se på dyr! Altså, det handler om, det er bare at komme ud og se de mest fede ting, ikke? Så let's go. Følg med. Let's. Det er bare mega smart, fordi så, hvis man har handicappet med i kørestol, så kan man heroppe pilen, og så følger pilen, så kan man stille den deroppe, så kan man se, så kan man se slottet uden de forstyrrer en. Så det er fedt. No comment. Kom. Det her, som jeg står ved, har lige nu, ikke også? Det fandt vi ud af, fordi der var lige en guide, der gik forbi her, og så sagde hun lige wabada wabada, og hun snakkede lidt. Wabada wabada. Hun sagde, at du ved, David og Goliath, det er det en til en størrelse, lavet i sten af hans Det er det, jeg rører ved lige nu. Der er så knækket toppen af, fordi der kom nogen en gang, og så sagde de, det skulle ikke være her, sådan nogen. Ja, altså, man kan jo kalde dem imellem, men lad os kalde dem feminister, fordi det er også det, der er. Det er fedt, mand. Så har jeg også set en kæmpe pants. Den øverste, den skal lidt ned. Den er lidt op, og så den nederste skal ned. Længere ned. Ja. Og så lige tage dit hoved ned. Ja, så din øverste skal lidt ned. Og vende sådan her. Op lidt mere op. Og drej den lidt sådan. Ja, så lidt op. Og lidt en lille smule ned. Lidt op. Lidt ned. Ja. Jeg ved ikke mere, det er fucking hurtigt ryggen. Det er Del Puerto Mascarepresni. Der bader folk og sådan noget der, så det er mega fedt. Sådan med det lugtede af mig harpiks, det gør, man. Det var ikke det mest spændende sted, vil jeg sige, altså det var rimelig bad, fordi det var sgu ikke så spændende, altså der sker ikke så meget, altså der var bare en masse gamle mennesker, som bare snakkede noget, man ikke forstod. Hvad? Hvad? Ja, nu er det. Er du klar? Ja. Nej, hvor er jeg tørstig. Kom, følg med. Så går vi ud i køleskabet, som er ude på toilettet. Hov, tænker I nok. Hvor er køleskabet dog? Er det herinde i spejlet? Det er det ikke. Kig på mig. Hov, det er det ikke. Er det her ned i toilettet? Nej, det er det heller ikke. Men, hov, hvad er det? Har vi et badekar? Whoops. Hvordan er temperaturen? Den er iskold. Hvordan gør man det? Hov, nu skal jeg da lige have en Desperados øl. Og så gør man sådan her. Og så siger man lige sådan her. Det er jo lifehack, jo. Så kan jeg bare... Skal vi bygge det, eller hvad? Så det er sådan, vi holder vores ting kølige, fordi vi ikke har noget køleskab. Vi vågnede her i morges, så skulle kameramanden der bagved, han skulle ud og skide, og så... Det der sker, det er... Så hvad er det, der sker? Jeg kræfter med en kakalak på den her størrelse ude på toilettet, mand. Vi har lige et billede af den her. Så det vi gør, det er, at vi har pakket hurtigst muligt, og så skal vi bare væk herfra. Så det ser I lige her. Oh!
Så er vi her, og vi er kommet til vores eget hus, som vi har købt. Eller ej, det har vi ikke. Vi har lejet det gennem Airbnb. Du må ikke komme ind. Eller jo, det må du. Det må du nok hellere, fordi jeg skal vise jer det her. Bare så lige her. Kom bare her. Kom her op og ind her. What's the steps? Så sidder vi her for forfriskninger og sådan noget, og så er der vand. Det er vigtigt at drikke vand, ellers kan du dø. Hej Søren! Velkommen til. Vi har også fået huskat. Vi kalder den rabies, fordi det er vi sikre på, den har. Jebber dag. Kom ind i kribben. Kom ind. To sek. Jeg holder bare 2-6, så. Ja, nu. Så kom ind her. Her har vi the living room. TV widescreen, hvor vi ikke rigtig kan se noget på. Vi kan se noget tysk porno. Det er også meget fedt. Eller det er ikke tysk porno, men det er sådan noget, hvor der er, man kan ringe ind, sende en sms eller en mms, så kan man få et billede tilbage af gamle Jonka på 80. Kom videre med. Hallo? Nej, vi skal fandme ikke have noget. Og der er god akustik. The Master Refrigerator. Åh, der var sgu en minde. Kan du have noget? Ja. Ja, det var sgu. Er der andre, der skal have noget? What do you want? Sammy, one beer for you, my friend. Ja, thank you. Painting. Swabski. Kommer lidt her. Ej, der må ikke fandme ikke. Der må ikke filme, men. Hold da kæft, der må den flotte fyr der. Oh. Whoops. Så har jeg også taget Johan-kar her. Så det er også frækt nok, og roser selvfølgelig også. Skal der er toilet. Altså, whoa, don't look. This is master bedroom. King sleeps. I kan lige prøve at skrive ned i kommentarer, hvad I tror, der er herinde, fordi man må ikke gå derind. Kom ud i fælde, så jeg lige igen. Hvor vi opholder os, når der er koldt. Der er ikke så koldt om aftenen, men her kan man lige vil godt sidde og hygge lidt. Hvad så Søren? Hvordan går det? Velkommen til. Jeg håber, I kan lide det. Det kan jeg fandme, det er live. Velkommen til huset. Og der skal ske masser af ting og sager de næste par dage. Og det får I lov til at se exclusive on Cool Daddies. Se her nu. Ej, jeg skal lige hjælpe. Prøv lige hjælpe mig op. Ej, det kan jeg ikke. Ej, jeg skal. Hvad siger du lav der?